Hej og velkommen til en ny vlog. I dag, der får jeg besøg af mine to veninder, Lisette og Lone, som er to af mine rigtig gode veninder. Og vi er i gang med sådan lidt at indføre en tradition, hvor vi hver måned skifter sammen og holder middag for hinanden. Så det bliver i sig selv mega hyggeligt. Og så sidste weekend, da jeg lavede en vlog op, der teasede jeg lidt for, at der ville ske noget spændende i dag. Det var fordi, at det faktisk var meningen, at vi skulle have besøg af en klaviant efter middagen. Jeg havde arrangeret, at der skulle komme en klaviant, som skulle lægge vores tarotkort en efter en. Og det synes jeg jo kunne være mega interessant. Desværre er der kommet noget i vejen, så det bliver ikke i dag. Forhåbentlig bliver det til den næste tøseaften, vi skal holde. Og så kan jeg vlogge det der i stedet for. Til gengæld så sker der noget andet super dejligt. Jeg har nemlig indgået i et samarbejde med Anna Luisa igen, så reklame. Og Anna Luisa er jo et smykkefirma. Sidste gang der modtog jeg nogle rigtig flotte smykker fra dem. Og denne her gang har jeg fået lov til at vælge nogle smykker til mine to veninder. Så i aften vil jeg overraske dem med gaver, nye smykker. Og så skal vi bare hygge. Og jeg skal selvfølgelig nok fortælle jer meget mere om Anna Luisa og vise jer smykkerne og sådan noget. Men nu vil jeg i hvert fald bare lige introducere videoen, og så håber jeg, at I har lyst til at kigge med. Jeg har pakken her med smykkerne, og jeg har ikke åbnet den endnu, selvom det er noget tid siden, jeg modtog den. Jeg vil gerne unboxe den sammen med jer. Men altså indtil videre i dag, som ikke har været så lang dag endnu, klokken er 10:15, så har jeg været i bad, afleveret børnene, været nede hos min negledame og fået balanceret mine akrylnegle, hvilket er dejligt, fordi at jeg har også valgt nogle smykker til mig selv, og en af dem er en ring, og så kan jeg have dem på i dag, så ser det pænere ud. Så har jeg været hentet nogle pakker. Om lidt kommer Henrik hjem. Vi har aftalt, at vi lige skal hjælpe sad med at få gjort lejligheden ren og lækker, og så skal jeg ud og handle ind og gøre klar. Jeg skal have noget tøj på, og så kommer de ved femtiden, pigerne. Henrik han tager ned til min mormor sammen med børnene og hygger der, så vi lige kunne være alene, mig og pigerne, og lige have noget sådan noget pige, hygge, voksen tid. Og som jeg sagde sidst, så det jeg blandt andet godt kan lide ved Anna Luisa, det er, at det jo selvfølgelig er ægte smykker, men samtidig så er de bæredygtige i deres produktion. Jeg synes i forvejen, at når man sådan køber smykker, hvis man køber noget, som er god kvalitet og som kan holde mange år, så er man allerede der en lidt mere ansvarlig forbruger, men det er du så også især, når du så vælger at handle bæredygtigt. Så det kan jeg godt lide. Der kommer mange forskellige farver, pouches hernede i. Så inden jeg viser jer dem, så vil jeg bare lige gøre opmærksom på, som jeg også gjorde sidst, at Anna Luisa har deres hovedkontor i New York, og derfor så handler man jo uden for EU, når man køber smykker hos dem. Så hvis man køber for over et vist beløb, så kan der komme 12 om moms på. Men de har en funktion på deres hjemmeside, hvor man kan sætte flueben af, og så står der, hvad de endelige fragtomkostninger vil være. Og så er det et ret prisvenligt brand, forstået på den måde, at der er nogen, der ligger i prisen for ca. 250 kroner, og så der op efter, så der er noget for alle. Altså de smykker, jeg har valgt til mig selv, kunne jeg måske starte med at vise jer. Jeg har valgt nogen, som matcher de smykker, som jeg fik sidste gang, som jo var tre halskæder, som jeg bruger sådan lag på lag. I den her gang har jeg så tilføjet et armbånd og en ring. Ringen kommer i den her blå Anna Luisa pouch, men armbåndet kommer i den her grønne, hvor der står Michelle featuring Anna Luisa. Det er fordi, de også laver mange collabs, hvilket også gør, at der er en ret bred diversitet af smykker på siden. Altså de er meget forskellige, fordi der er forskellige mennesker, der er med til at samarbejde om at designe dem. Hvis I så min sidste video, så ville I have set mine halskæder, og det her armbånd passer mega godt til. Og så kan jeg godt lide den der detalje med det lille kors, der er på. Jeg kan godt lide størrelsen på det. Det er super fint. Så har jeg bestilt en ring, og jeg har vist kommet til at få og bestille den forkerte farve. Jeg har fået den her lille ring med en blå sten, som er i guld. Og den, jeg havde tænkt mig, jeg skulle have bestilt, var den her sølv med sort, fordi mine andre smykker var sølv. Men heldigvis i dag, så må man jo godt blande guld og sølv. Jeg ved ikke, hvordan jeg har kommet til at vælge den forkerte farve, fordi jeg kan slet ikke huske, at jeg så den her på siden, men den er mega pæn. Sådan her ser den ud på. Så der er den, og så er der smykkerne til mine veninder. Jeg har valgt to guldsmykker til Abelone, fordi hun bruger guld, og sølv til Lisette. Og til Abelone har jeg valgt den halskæde, som jeg også selv bestilte sidste gang. Jeg faldt den jo bare i sølv, og så det er den, der hedder Yusuf, og jeg elsker min, og jeg tror, at hun også synes, den er ret fed. Den er virkelig, virkelig fed at style ud over en sweatshirt, for eksempel. Og til ligesom at stokke den op, har jeg også valgt sådan en helt kort, helt simpel kæde. Det er bare en helt almindelig guldkæde, så kan man selv sætte vedhæng på, hvis man vil. Og så til Lisette, der har jeg faktisk også valgt to, som jeg valgte til mig selv sidste gang. Det er de her små stenkæder. Hun er født i april, så derfor sidder der den fødselssten i halskæden, som er fra april. Og så står der 4 bagpå, fordi hun er født i den 4. måned. Og så igen til at stokke op, så valgte jeg også en ekstra lille sølvhalskæde til hende. Den her, den har så bare sådan små dots, der forbinder den. Og den her har jeg også. Så det vil jeg pakke ind til dem, og så håber jeg, at de bliver glade for dem. Og så vil jeg også tage min egen smykker på i dag. Jeg vil bare lige vente til at gøre det rent, for så senere så skal jeg lige gøre mig lidt pæn og skifte noget tøj og sådan noget. Men jeg vil i hvert fald også bare lige nævne, at alle de her regler omkring
12 og fragt og moms og sådan noget, dem skriver jeg lige helt præcist ned i beskrivelsesboksen. Der har jeg også linket til Annelises hjemmeside og til produkterne her. Og så vil jeg også lige nævne, at de kører lidt forskellige Black Friday-tilbud her over det næste stykke tid, så det er måske også værd at tjekke ud. Den her, den er til Abelone, og den her til, den er til Lisette. Og mens at jeg er ved at pakke ind, så kan jeg faktisk lige så godt lige pakke noget ind, som vi skal bruge i morgen. Nogle pakkespilspakker. Dem har jeg herude skuret. Det er sådan, i morgen, der skal jeg nemlig være sammen med pigerne igen. Men der skal vi så bare have vores kærester med, eller vores mænd. Og så får vi passet vores børn. Og det er fordi, at sådan tiderne er, så kan man jo ikke være så mange sammen. Og sådan de traditionelle store julefrokoster er jo selvfølgelig aflyst i år. Så vi har valgt alternativt, at vi mødes med, ja, de her to vennepar, mig og Henrik. Så vi bare bliver seks, og det er ligesom, at folk, vi omgås med til daglig. Og så har vi bestilt noget god mad udefra, og julehygger og spiller pakkespil og får nogle drinks og sådan noget. Og det glæder jeg mig vildt meget til. Men så skal det næsten være julepapir jo. Vi har aftalt, at vi skulle have to pakker med hver. Og jeg synes altid, det er så svært med de her pakkespilspakker, fordi jeg vil godt købe noget, som er sjovt og overraskende, men også noget, man får brugt. Jeg synes, jeg fandt nogle okay ting. Og ja, den ene pakke bliver sådan to pakker med servietter. Der tænkte jeg, det kunne man altid bruge, og de her var mega pæne. Dem vil jeg da gerne vinde selv. Sådan et old school vandspil, hvor man skal have de der ringe op. Det var bare meget sjovt. Det er sådan nogle små stempler. Jeg følger en, der hedder Rhiannon Ashley på YouTube, som jeg rigtig godt kan lide. Og hun plejer sådan, både når hun for eksempel skal skrive navn i sine børns tøj, eller skal lave et flot kort eller sådan noget, eller sådan til frakort, så bruger hun sådan nogle stempler, og det ser mega flot ud. Så den kan man også vinde i pakkespil. Og den sidste ting er hyggesokker. Så fik jeg også pakket pakkespilspakker ind. Og Henri er hjemme, han laver omelet, eller... Hallo, bloggen! Er det omelet? Nej, du laver ikke omelet. Det fader. Nå, det var ikke så godt. Men du skal bare, er det for at du energi til at gøre rent? Vi har lige gjort rent derudaf i nogle timer, og er den i fokus? Yes. Og så nu er vi på vej op at hente nogle børn og handle. Jeg mangler stadig nogle af tingene til i aften. Og prøv lige at overveje sådan en tur, vi går her hver dag, vi skal hente børn. Det er ret hyggelige omgivelser. Og så sender jeg dig ud af huset i dag. Ja, vi skal hygge med pizza. Ja. Pizza. Hvor jeg så hentet, og jeg fik handlet. Min plan er, at når de kommer, så sætter jeg bare lidt chips frem, og så har jeg købt en mousserende vin, som jeg putter nogle frosne hindbær i. Og så når vi skal spise, så vil jeg bare lave noget kylling i ovnen. Men så har jeg købt alt muligt lækker grønt til. Jeg har købt alt det basic, peberfrugt og tomat, og en blandet salat, og noget agurk, og forårsløg. Men så har jeg også købt nogle valnødkerner og granatæblekerner. Jeg tror ikke selv, jeg er så meget til de her, men det tænker jeg pigerne er, og det ser flot ud, og så kan man jo bare lade være med at spise dem, hvis man ikke vil have den. Men det er det der med, at jeg har det sådan lidt anstrengt med sådan, der er meget mad, jeg ikke spiser, men mine veninder elsker at prøve alt muligt forskellige mad. Ikke fordi det er noget sådan eksotisk eller noget sådan, men de spiser hvad som helst, det er det, jeg prøver at sige. Hvad så skal? Er det en raket? Og så købte jeg sådan en blok feta. Det spiser jeg heller ikke, men det vil jeg bare lægge ved siden af, så de kan tage det på. Og så har vi noget hvidløg, så jeg købte smør. Og så vil Henrik lige røre en hvidløgssmør, fordi så vil jeg også lave flyt til. Så var det ikke meningen, at vi skulle have dessert, men jeg har valgt alligevel lige at købe sådan nogle af de her store cookies fra Lidl. Og så har jeg købt en chokoladeis til fra Isis. Så det tænker jeg nok skal blive lækkert. Og så har jeg også købt blomster, så jeg kan putte i vasen på mit spisebord, så det kan se lidt hyggeligt ud. Abelone har lige skrevet, at hun keder sig, hun er alene hjemme, og om hvornår hun kommer. Så jeg svarer, hun kan bare komme. Så jeg tænker egentlig bare at gå i gang med salaten, og snart vil jeg gøre mig klar. Og Henrik han går op til min mor om lidt med børnene, og så kan mig og Abelone bare sidde og hygge lidt, indtil de sætte kommer. Så vi bare sådan kan chill og ingen stress. Vi skal ikke gøre så meget. Jeg har jo været i bad og sådan noget, og det er bare hygge. I morgen til gengæld, nu går jeg lige op på tæer, ellers kan I ikke se ordentligt. Men i morgen til gengæld, når vi skal mødes, hvor kæresterne skal være med. Kæresterne siger jeg, altså vores kærester. Der har vi aftalt, at selvom det bare er stille og roligt, det er bare os, så har vi tænkt os virkelig at gøre noget af det. Så også piger skal have fine kjoler, og drenge tager sådan skjorte, butterfly, jakkesæt-agtigt noget på. Det bliver mega godt. Jeg har lige taget spejlet herude i gangen, bare for at kunne vise min nye flannel, hedder det, flannel, fra Monkey, som jeg har taget på i dag. Og det er jo bare meget casual, men den synes jeg bare var meget pæn og samtidig chilled. Og så selvfølgelig har jeg taget de nye smykker på. Og Abelone er kommet. De andre er lige smuttet.
Nu venter vi bare på Lisette. Nå, du har regnet med skole. Jamen, det synes jeg bare altid, som nogle museer nu her. You can do it. Ja, ikke så. Den ser lidt deformet, den prop der, men okay, nu skal den ikke sidde fast. Ja, der er ekstra pres på nu. Boom. Det var lækkert. Og abalone havde de her med til mig, som Henrik og jeg elsker. Seriøst, det er sådan nogle lakridskugler med chokolade med en god kvart, ikke? Hvis I ikke har smagt den, så prøv det. Hallo. Hej, hej. Lisette er også kommet. Hun havde også ting med til mig, blomster og chokolade. Du får også lige en. Tak. Og så er maden klar med salat og det hele. Så nu skal vi spise, men de skal lige have deres gave. Jeg har jo noget til jer. Tak. Så håber vi, maden ikke bliver kold inden. Ej, jeg er totalt spændende. Ej, hvor er det så? Ej, hvor er det fint. Ej, det kan jeg godt lide. Nej. Er der to? I har begge to fået halskæder, for jeg tænkte, man kunne sådan have dem på sammen i lag, eller sådan. Nej. Og så købte jeg guld til abalone og sølv til det. Ja, tak. Ja, tak. Ja, så glad for guld. Ej, tusind tak, skat. Ej, jeg har virkelig længe gerne vil have sådan en kæde der. Ej, hvor er du sød, KitKat. Åh, den var virkelig godt. Nå, hvor fint. Det ser flot ud. Okay. Så er der dessert. Ej. Ej, chokolade. Det er derfor, jeg spørger, om I vil se det. Ej, skatter. Ej, skatte. Det kan du ikke. Okay. Jeg har fået 5 i år. Nu er klokken blevet 10, og pigerne er lige smuttet, og jeg har fået afslapningstøj på. Og så tænker jeg bare, at jeg skal hurtigt op og i seng. Men jeg håber rigtig meget, at I har nyt at kigge med. Og så husk, at I kan gå ind og tjekke Annalisas hjemmeside ud. Som sagt, så er det linket i beskrivelsesboksen, sammen med de produkter, som jeg gav pigerne og dem, jeg selv har valgt. Og så kan I jo gå ind og se, hvis I har lyst, om der skulle være noget for jer. Men vi ses i hvert fald i den næste vlog. Hej hej!